Givskud Zoos elefanter er ikke trænede, og det betyder, at de ikke kommer, når man kalder. Det vil sige, det gør de måske nok, men det er for at give dig en ordentlig en på lampen, hvis de får lov. Elefanter er farlige dyr. Men det nytter ikke noget, at man skal bedøve hver gang dyret skal behandles. Det er risikabelt at bedøve en elefant. Så dyrepasser Anders Risager og alt muligt mand Claus Poulsen træner næsten hver eneste dag med Givskud Zoos tre elefanter. Og både elefanter og mænd er, som man kan se, meget dygtige. Dygtige. Det var dygtige. Det var rigtig dygtige. Det er simpelthen op med det lejlebrom her, at det er gået lidt af. Så har vi frygtet, at der var ved at være lidt sampring. Det var så blødt. Nu er det blevet dejligt tør over igen. Det har hjulpet behandling. Det har i hvert fald hjulpet, ja. Det helt sikkert. Claus, hvordan arbejder dig og Anders sammen? Kan du prøve at forklare det? Jamen, indtil videre er det sådan, at jeg står og beskæftiger elefanten med nogle rodbier. Og så bliver han jo belønt, hver gang han laver noget i en skal. Og så Anders, han står så rundt og fødderne på dem. Anders, I har faktisk trænet med jeres elefanter, så det kan lade sig gøre, ikke? Det har vi. Hvad er det, I gør? I siger til hende, at hun skal tage foden frem. Vi siger fod, og så løfter hun foden op, og så står hun der, og så giver Claus hende nogle godbidder, samtidig med at jeg står og arbejder med foden. Enten beskærer hende, renser ved neglene og under foden. De har så mange fuger op i foden, og så dem holder vi rene. Hvor tit træner I med en elefant for at få den til at gøre, hvad I siger? Vi træner så vidt muligt, så træner vi en af dem hver dag, så det bliver jo næsten to gange om ugen. Og det bliver der. Det er ikke sådan, som hvis vi skulle bruge noget salve. Det er jo ikke til at få til at stille sig deroppe. Sådan. Det var faktisk for dig. Du har opført dig pænt. Tak. Okay, godt. Godt.